¿Cómo ha ido? ¿Y quién? ¿Cómo ha ido para Camilo? ¿Y quién?
Margrethe Solvej. Putte, jeg synes ikke, din rumpe bliver pæn igen, efter du har plukket den her af. Må du lige drikke vand, Solvej? Så blev det lørdag den 12. august. Du har lige været nede og været med til at vække hønsene. Peanut og jeg, vi har været ude og gå tur. Det er smådryppet, men ikke værre end, at vi ikke blev våde. Det var bare sådan noget ad. Så nu er klokken lige præcis 9:05, og jeg tænkte, at jeg ville optage lidt. Og så så jeg jo lige af Charlotte Trillemor. Hun, hvad den havde vist, at nu var den her udkommet på dansk. Så den måtte jeg jo lige skynde mig lidt ind og købe inde på Ravelry. Så den ser jo også rigtig spændende ud. Jeg har også købt den der. Og nu kan jeg simpelthen ikke finde ud af, hvad for en, jeg synes, der er pænest. Smukke er de i hvert fald. Så nu er de købt, og så må vi se, og så må jeg se at få strikket det ærme færdigt på min skjoldmø, så det er, at jeg kan komme i gang med den kjole. Og i dag er det jo fiberfolkdag. Wee! Jeg glæder mig helt vildt til, at jeg skal afsted. Men der er jo lige nogle timer endnu. Jeg mener, det er 2:15, at Alene hun er fri. Så det er okay. Jeg skal bare have tiden til at gå. Jeg skal have vasket noget tøj og putte noget makeup i fjeset. For jeg ser lidt mere levende ud, eller hvad vi skal sige, og noget andet tøj på, og ja. Yeah. Jeg har taget en bomuldsbluse på, fordi jeg har creme på min nye tatovering, som du så i går, og den ser faktisk helt okay ud i dag. Den er noget af det røde, det er gået væk. Og ja. Det kan da godt være, den er anderledes, men det er jeg også. Og jeg kan godt lide, hvad hedder det, skeletter og dødningehoveder, og jeg kan ikke fortælle dig, hvorfor. Jeg aner det ikke. Jeg synes bare, de er flotte. Der er noget helt særligt over dem, synes jeg. Jeg har jo også et lille dødningehoved stående ved siden af mig til et fyrfadslys. Og jeg har det også i pink. Selvfølgelig har jeg det. Og ja. Det er nok ikke lige fruens stil, men fruen hun lever med det, som jeg godt kan lide, og jeg lever med det, som hun godt kan lide. Jeg talte noget om, da jeg talte om hæklede tæpper, at jeg også har lavet nogle babytæpper fra en opskrift inden for hobby. Jeg har simpelthen ikke fundet opskriften, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder, men det er det, der ser sådan her ud. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig pænt mønster. Og det er meget behageligt at hækle, og det bliver godt efter vask. Der er ikke nogen ben i det. Men det er sådan lidt mere puttenuttet, end det andet, jeg laver i waist-stift. Jeg kan altså ikke sige. Men du ved, hvad jeg mener. Men jeg fandt lige det her, som jeg har lavet. Og tænkte, det skulle jeg lige huske at vise. Så det ligger vi derovre igen. Og så spurgte Mette i går, om jeg ville vise, hvordan jeg strikker, når jeg strikker med min additrivepinde. Fordi det er jo tre pinde. Så det tænkte jeg, det vil jeg lige prøve at se, om jeg kunne sætte op på en eller anden måde, sådan, så man kan se, at jeg strikker. Så det vil jeg lige gøre. Jeg har egentlig sådan en holder, som det er, at jeg kan sætte op, og så kan den være helt nede foran mig. Og så jeg kan vise det, som jeg laver. Jeg har ikke fundet ud af at folde den ud. Jeg har brugt den masser af gange, men jeg kan simpelthen ikke folde den ud i dag. Så det må lige blive på sådan en lidt skæv måde. Det håber jeg går alligevel. Altså, additrivepinde, de fungerer jo på samme måde som almindelige strik, altså almindelige strømpepinde, hvor man har fem. Her har man bare kun tre. Det jeg synes, der er fedt ved dem,
det er, at jeg synes, de ligger rigtig godt i min hånd. Og så kan jeg godt lide, at jeg har en, for eksempel en forside, altså hele den ene forside af foden, af strømpen, på den ene pind, og så bagsiden på den anden pind. Det synes jeg er rart for mit krøllede hoved, og så kan jeg bedre finde ud af, hvor mange masker der er hvor, og hvordan og hvorledes. Og jeg kan godt lide, at jeg holder pindene, så de er nede sådan her. Det kan godt lige være lidt svært med den første. Men så bukker jeg den bare ind under min hånd, og så kan jeg nemt strikke. Og det kan jeg bare godt lide. Jeg synes, at det er rart, at jeg ikke har så mange pinde, der sidder og dingle dangler. Og jeg har nogle gange synes, at når jeg strikkede med almindelige strømpepinde, at så var de i vejen, og de gled ud af mit strik. Og ja, jeg kan bare godt lide dem her, også fordi at der er den der bue i midten, som den ligesom bliver på. Men jeg kan da godt huske, at jeg skulle starte med at strikke på dem, der skulle jeg lige vende mig til, at de sådan lidt, at man måske godt kan føle, at de er en lille smule i vejen, men man kan jo bare bukke dem ind. Altså, der sker ikke noget ved det. Det kan de sagtens klare. Jeg har i hvert fald ikke prøvet at ødelægge nogle pinde endnu, og nu har jeg da efterhånden fået strikket rigtig mange strømper. Altså lidt svært at strikke, når man ikke sidder sådan helt rigtigt på det. Men jeg håber, at det viser okay, hvordan at man bruger, eller hvordan i hvert fald jeg bruger Crazy Addie Trio. Og det er jo det samme, jeg gør, når det er, at jeg så strikker et ærme. Så deler jeg det jo bare op, ærmet op i to dele. Og så fungerer det på den måde. Kan jeg lige tage to pinde mere? På den, jeg kan sætte mig lidt anderledes. Er det bedre sådan her? Kan jeg det? Jeg kan ikke se, om man kan se, hvad jeg laver. Så man behøver selv ikke at se, at jeg bare strikker ret. Det er der jo ikke noget. Men de ligger sådan her i min hånd. Og det synes jeg er behageligt. Giver det mening? Jeg håber, det giver mening. Ja. Hvis der man ikke lige gider at strikke mere, så kan man jo også bare sætte dem, så de hænger sådan her, så sker der ikke noget ved det. Og jeg synes jo, det er rart nu her, hvor mangler jeg de fire pinde, så skal jeg i gang med at lave hælen. Og så ved jeg jo bare, at det er de masker, jeg har på den ene pind, der ligesom bare er hælen. Og det, ja, jeg synes altså, det er nemt på den her måde. Så har jeg lige rykket jer lidt igen. Så kan jeg sidde lidt mere normalt. Og det er rart at se, at der er mange af jer, der gerne vil være med til at være med i min lille giveaway med sjaler. Og jeg sætter selvfølgelig lige billederne ind, som jeg har modtaget. Dem vil jeg sætte her ind, imens jeg sidder lige her. Det kan jeg lige så godt.
Jeg håber jo på, at jeg kan nå at optage lidt på Fiberfolk i dag. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, også for min egen skyld. Fordi at jeg har så svært ved at huske ting. Og jeg kan godt have svært ved at have tingene ind, når jeg er i dem. Og så er det meget rart at så lige kunne se på noget video bagefter. Så jeg håber på, at jeg kan lave, at jeg kan filme en lille smule. Ikke sikkert, at jeg kan overskue det, men jeg håber, at jeg kan. Sidste år fik jeg kun taget et billede fra parkeringspladsen, da det var, at vi gik hjem. Men hvad håber jeg på, at jeg når at se? Jeg håber på, at jeg når at komme hen til A Lonely Sock Lady. Fordi jeg vil godt se, om hun har nogle fine næfed. Fordi jeg har nogle huer, jeg skal have strikket. Og der synes jeg mange gange, at det er rigtig rart at strikke huer i sammen med en følgetråd. Og så er det også bare flot, det hun laver. Og jeg vil rigtig gerne forbi, hvad hedder hun? Dorit Ladybug Yarn. Og jeg vil gerne forbi Unique Garn, selvom jeg jo lige har set på hendes garn, der da hun havde på pop-up shop, men jeg vil godt lige forbi alligevel. Hvad var det? Var det Painter's Kitchen, jeg også godt kunne tænke mig at se? Hed det det? Det tror jeg, det hed. Kan lige se, hvor jeg skal have en til. Så ja. Det er noget af det, jeg godt kunne tænke mig. Men jeg ved ikke. Nu må vi se. Jeg skal jo også se på det, som Lene gerne vil se på. Og bare Kildering. Der skulle jeg meget gerne ind og have fat i noget af det garn, som jeg har i forvejen, så jeg kan supplere op, så jeg har tre fede i det hele. Men jeg vil jo gerne se det hele. Jeg vil også godt forbi. Hvad er det hun hedder? Så var hun færdig med det ene lokale, og skal i gang med det næste lokale. Og jeg blev klar til at lave hæl. Jeg kan ikke huske, hvad jeg talte om. Hvad talte jeg om? Jo, det var hvem jeg gerne ville se på Fiberfolk. Okay, jeg har åbenbart ikke så meget læringsplads på den her telefon. Det er fruens gamle telefon, jeg har overtaget, efter at de mente, den virkede fint. Og det var fordi, jeg har overført min gamle telefon til den. Og der var åbenbart mange ting på, så nu har jeg lige fået slettet en masse. Men Edrup garn vil jeg gerne se. Jeg har noget garn fra hende, jeg har fået strikket lidt af, og det var rigtig, rigtig lækkert. Så vi skal lige hen og se, hvad hun har af farver. Og nu er jeg så kommet i gang med hælen. Det var sjovt. Nogle af de videoer, som der så lå, som den skrev, der fyldte meget, det var videoer fra, vi var i USA i 16.
da vi var i New York og Washington og Orlando. Og det er bare sådan nogle, det var rigtig mange bitte, bitte små videoer på under et minut. Men nu er de slettet. Det er jo ikke nogen, man gider at se på alligevel. Det er bare sådan lige nogle øjebliksbilleder. Og jeg er ret sikker på, at de ligger på min Instagram også. Og jeg strikker jo som altid en shadow wrap heel. Og jeg strikker den sådan, så det er, at jeg strikker for ret siden hele tiden. Jeg vender den ikke og laver rank pinde. Jeg synes, den bliver pænest på den her måde. Og jeg ved ikke helt, om jeg gør ligesom Karin for strikkerromantik. Jeg tror egentlig lidt, at jeg har fundet min egen måde at gøre det på. Men det er i hvert fald ud fra hende, at jeg har fundet ud af, at man kan... Den taske, den røg bare ned hele tiden. At det er rart at gøre det fra ret siden, at man ikke skal vende og lave brank pinde. Jeg synes, at hælen bliver pænere på den her måde. Ikke fordi, altså jeg har ikke noget imod brank pinde. Så længe det ikke er drejet vrang, så er det helt okay. Drejet vrang synes jeg godt nok er noget gøje møg. Skal jeg lige holde øje med tiden? Jeg skal nå at have vasket, inden at jeg skal afsted. Så det kan faktisk være, at jeg hellere må se at få gjort det klar. Så strikker jeg bare lige en halv pind, så jeg ved, hvor jeg er på vej hen. Jeg kan egentlig bedst lide at strikke hælen ud i en køre uden afbrydelser. Fordi jeg så kan huske, hvor jeg er nået til. Men det havde jeg ikke lige tænkt på, at jeg jo lige skulle ordne vasketøj, der gik i gang med det her. Og så standser jeg den bare sådan her. Det er fint. Det er der ikke nogen ben i. Så jeg ved ikke, om jeg når at få optaget mere inden fiberfolk, men ellers kan det være, at vi mødes til fiberfolk, eller også vender jeg lige og kigger ind efter fiberfolk, og så kan vi jo håbe på, at jeg har optaget et eller andet. Så er jeg kommet hjem på fiberfolk, og hvad gjorde jeg? Jeg fik ikke taget det eneste billede. Jeg fik ikke optaget noget som helst. Det var lidt hektisk. Men det var hyggeligt at møde dem, jeg mødte. Men ja. Jeg fik også brugt lidt penge. Men det bliver ikke i dag.